Jeg hedder Simon, og jeg læser HA Energy Management på Syddansk Universitet. HA Energy Management er en unik uddannelse, som kun kan læses i Esbjerg. Fagene relaterer sig til energisektoren og giver dig unikke jobmuligheder. Undervisningen udmærker sig ved kompetente undervisere, og universitetets størrelse gør, at man har et personligt forhold til sin underviser. Jamen, det er omkring den her rapport, vi skulle skrive. Ja. Nu skal du se. Faciliteterne på Syddansk Universitet er meget alsidige. Vi har alt fra et stort auditorium til små hyggerå, hvor man sidder og studerer i. Og så har vi biblioteket, hvor man altid kan gå ned og få hjælp til kildesøgning. Hej. Hej Simon. Jeg mangler noget til min ressourcemanagement-opgave. Ja. Jeg læser økonomi, men man kan også læse eksempelvis sociologi og kulturanalyse, som også er en unik uddannelse, som kun kan læses i Esbjerg. Og derudover kan du også læse rigtig mange fede kandidatuddannelser.